Hej så, og velkommen til. Mit navn er Mads Heitmann, og Lauke Kær, han sidder lige der. Goddag. Og vi er rumhand.dk, og vi skal anmelde noget rom i dag fra Panama. For nylig har vi været omkring Malecón, og Malecóns standardserie, der hedder Reserva, som går fra 12 år hele vejen op til 25 år gammel rom. Og nu skal vi så prøve dem på stivider. Ja, fordi så det vil sige, at hvis man er interesseret i brandet, jamen så klikker man lige på det link, der sikkert er på YouTube et eller andet sted. Og så hører man lidt om det. Ellers så vil vi egentlig bare deep dive ned i de her aftapninger. Det vil vi nemlig. Og det der er med stivyderne her, det er, at de er flasket ved lidt højere alkohol. Det er vintage aftapninger med relativt høj alkohol på. De kommer alle sammen i sådan en flot trækasse her. Og nu stiller vi det væk, så vi kan komme til at få udstyr. Så er nok lavet noget tropisk regnskov i den. Ja, og i den her serie her, som de kalder for Rare Proof, der har vi altså en... En 13 år gammel rare proof rom, altså rare proof, det skal... En meget sjældent alkoholprocent. Meget, meget sjældent alkoholprocent, og den alkoholprocent, den er på 50,5. Rommen er destilleret tilbage i 2006. Vi har også en 18 års udgave, altså minimum 18 år, som er tappet ved 51,7. Og til sidst, og den er, skal jeg jo ikke sige, er fra 98, og så har vi en... 48,4. En 48,4% 20 år gammel fra 1998. 96. Undskyld, 96. Lige ja. Nøjagtigt. Så har vi det på plads, og vi har allerede skænket op i bedste Hyttemeier-stil. Det er jo faktisk lang tid siden, den tappede. Ja, det er relativt gammelt, ja. Det... Så vi har flaskemodning med os. Det er fedt. Skal vi prøve at dufte til den her 13 år gamle kæl på, ja, på de her 50,5% alkohol? Ja. Det dufter altså godt. Ja. Og selvom det er den her spansk lidt lette stil, så kan man altså godt, synes jeg, fornemme, at det ikke er vandet ned. Og det kan godt være, at fra 50-40%, det er jo måske ikke relativt en stor nedvanding, men det er jo trods alt et koncentrat, man får vandet ned. Mm. Og jeg ved ikke, hvor mange der har prøvet det, men forestil dig lige at gå hjem og tykke sådan en magiterm. Altså en bouillon-terning. Det er alligevel noget mere krads oplevelse, end at have blandet den i en sauce. Ja. Så det er jo lidt det, vi er her. Mm. Vi er i koncentratet. Det, ja, i hvert fald tæt på. Jeg ved ikke, om det er fadstyrke. Det skriver de ikke noget om. De kalder det i hvert fald rare proof. Ja, det er det, de gør. Og om det er fadstyrke, det er det nok ikke. Men i hvert fald så er det... Uanset hvad, så er det jo mere koncentreret. Så det er en mere koncentreret udgave, ja, end den klassiske. Og, så er det en magitern, man bare har opblødt i en deciliter. En lille smule vand, ja. Sådan, Lauke. 13 år gammel rare proof. Min sukkermåling indikerer, at der er tilsat mellem 5 og 10 gram. Ja. Ja. Og den har den nette pris, kan man sige det? En pris, der hedder 500 kroner vejledende udsalgspris. Det er også godt. Lad os prøve at smage. Godt. Ja. Mm. Okay. Jeg kan godt lide det. Det kan jeg også godt. Det smager skide godt. Det smager faktisk rigtig godt. Ja, det gør det. Altså, det smager af citrus, og det smager af sådan lidt indkogt frugt, men på en afdæmpet måde, og så har den chokolade og vanilje og træ. Og det der, og nu kan det jo være, at jeg tager ordene i mig lige om lidt, men det der, det er den bedste repræsentant for spansk stilet rom, jeg har fået længe. Okay, ja. Altså virkelig, det smager godt. Mm. Det smager skide godt. Altså hvis det er lavet ordentligt, sådan noget spansk stilet, colonne-destilleret, melassebaseret rom, så har det altså ofte gavn af at blive tappet ved lidt højere styrke. Det er i hvert fald min oplevelse. Ja, enig. Fordi så har den noget af det krop, man savner. Ja. Den kan ikke tåle at blive vandet så meget ned. Enig. Og det gør den altid. Den bliver altid vandet ned til en knap så rare proof på til 40. Til en knap så rare proof. Ja, det må man sige. Den har også fået en masse guldmedaljer, ser vi her på etiketten. Øj. Ja, double gold i San Francisco Spirits Competition for 2017. Ja. Dejlig rum. Fedt med medaljer. Det kan vi godt lide, det her. Ja, det smager rigtig godt. Point skal det have. Åh ja. Skal det have mange også? Ja, det synes jeg sindssygt. Ja. Hvor mange skal det have, Lauke? Jamen. Jamen, jeg synes faktisk, vi ligger højt, og det er jo lidt... Jeg synes faktisk, det smager godt. Jamen, det gør det. Vi er over 85. Er vi helt deroppe? Er vi ikke der? Jo, det går meget, vi er det. Det synes jeg da, vi er. Ja. Nu havde vi jo den der almindelige serie. Vi anmeldte tidligere, hvor 21'eren vi var rigtig glade for. Jamen, den synes jeg også smagte godt. Den smagte virkelig god. Jeg synes faktisk, det her er bedre. Ja. Er det meget bedre også? Nej, det ligger måske sammenlignet. Det er lige en tand bedre. Måske et point eller sådan noget. Så du vil gerne lægge den på 86? Ja. Let's do it. Ja.
Det er, altså til prisen synes jeg, det er fantastisk god rom, det her. Det er, altså. Nu har jeg glemt, hvad det koster. Jamen det koster 500 kroner. Ja, det er godt fund. Ja, det er rigtig godt fund. det må man sige. Men det synes jeg faktisk, det gælder hele Mette Konk-serien. Ja. Det er, altså hvis man er til den romstil. Det er, altså for sin stil, så synes jeg, det er noget af det bedste, som du også sagde. Noget af det bedste inden for den stil længe. Altså, ja. Det er faktisk en lidt en skam, at man ikke har drukket mere af det igennem tiden. Ja, ja, det skulle jeg have fundet noget før. Ja. Ja. Altså, det er sin stil tro. Det er godt produceret. Det smager godt. Altså. Og det er ikke pøset til sukker. Det er ikke begravet med alle mulige tilsætninger og skrammel. Ja. Det kan være, vi bare hoppet over det. Ja. Fra dengang vi ikke kunne lide rom uden, altså ikke kunne lide tør rom. Ja. Og så siger vi, nu kunne vi godt lide tør rom. Så er vi aldrig lige nået forbi. Det er en skam. Ja, dejligt. Dejligt rom, det må man sige. Ja. Så har de også, nu har vi så været på deres 13-års udgave her. Nu har vi også, vi hopper lige til 18'eren nu, de har en 18-års udgave, som er ved 51,7. Og her, der kommer vi altså op i noget højere tilsætning af sukker. Her der er vi altså hele vejen op på 24 gram, indikerer min måling. Og flasken her koster 600 kroner. Men altså 18 år gammel rom, det er meget. Min tunge indikerer også, at det er noget sødt. Mm. Jamen, det er det. Det er også meget intenst, faktisk. Det er det også. Ja. Ja, altså, man kan godt sige, det er jo nemt for os at sidde og sige, at jeg synes, der er puttet for meget sukker i. Ja. Men hvis man står med det og prøver, så kan det jo godt være, at det er her, den smagte bedst. Men jeg synes faktisk, at det foregående er bedre. Mm. Kvæg sukkeren. Jeg synes, det foregående er måske bedre balanceret på en eller anden måde. Altså, jeg synes, der er mere intensitet her. Ja. Men samtidig så er der også en lille smule ubalance på sødmen. Ja, og lidt sådan, den der sådan lidt sødme i eftersmagen der, som kvæler eftersmagen, ja, på en eller anden måde. Ja. Jeg kan bedre lide det 40 grunde. Ja, men jeg synes, det er godt. Jeg synes, det stadigvæk smager godt. Det er også godt. Vi er bare over i den sådan lidt, jeg får lyst til at sige, oversøde spanske stil. Ja. Der synes jeg, det 40 foregående der, det var virkelig godt. Ja. Det her, det er fint. Det er også godt. Ja. Altså, start 80'erne. Ja. 82 eller sådan noget. 82. 82 point til Malle Conn. 18 års. Rare proof på 51,7. Yes. Hvad koster det? Jeg har sagt det 3 gange nu, men jeg kan godt sige det igen. 600 kroner. Ja, 600 kroner. Mm. Ja. Jeg hørte ikke lige efter. Jeg nej, det er også det, du skal. Du skal ikke koncentrere dig om det, jeg siger. Du skal koncentrere dig om det, du har i munden. Yes, ja, tak. Ja. Og nu slutter vi så af med 48,4% 20 år gammel Malle Conn. Og noget mørkere, må man sige, i farven. Den er sådan nærmest kulsort. Ja. Og den er også endnu sødere, kan jeg så sige. Ja, min måling indikerer, at der er omkring 27 gram sukker tilsat. Men nu snakkede vi om det i foregående video, da vi anmeldte de andre gamle Malle Conn. Jeg kan dufte bitternoter. Altså, jeg kan dufte, at det her, det har fået meget træ. Så ja, derfor ja, skal det på en eller anden måde også have meget sukker. Ja, men lad os se. Altså, hvis der er balance i det, så må det gerne ligge der. Ja. Altså, det er jo trods alt flasket inden 2021, 25. maj. Altså, jeg kan godt se, hvorfor den almindelige romdrikker vil synes, at det her smager rigtig, rigtig godt. Men jeg synes, den minder for meget. Altså alt det, den her, den gjorde forkert. Ja. Den minder for meget om det. Det har den bare lige gjort endnu mere af. Ja. Ja. Det er ikke meget, men det er de samme fejl, der bliver begået på den her på. Ja. Jamen det er det. Jamen præcis. Det er de samme fejl, og så bare lige lidt mere af det. Ja. Hvad lavede vi den anden på? Var det 80? Mm. Det er der, den ligger. Mm. Den er ikke ringere. Den er hverken ringere eller bedre. Nej. Det er det samme. 80 point. Ja, lige ja, præcis. Ja. Så klar anbefaling. Køb den billige. Ja. Det er her, du får mest rum for pengene. Det er her, hvor du får det grundlæggende det bedste produkt, synes vi. Jeg var helt oppe at køre over det her og tænkte, wow, det starter højt. Nu går det ja, bare opad. Ja. Det gjorde det så ikke. Men nej, det gør ikke noget, fordi det her, det er bare et godt produkt. Ja, det er det. Lad os lige prøve at smage den igen, faktisk, for lige at komme tilbage. Ja. Noget mindre mørk oplevelse. Mere citruspræget.
Mere vaniljet, mere kokoset, og ikke så chokoladet og mokkadet. Nej, som jeg kom lige til at sluge det i det forkerte rør, så det er derfor, jeg sidder lige og... Smager man med det forkerte rør også? Sidder og smagsler i det forkerte rør? Ej. Nej. Nej, men vi behøver heller ikke at pensle det her mere ud. Tak, fordi I ser med. Det var Malekong-seriens Rare Proof. Og ja, kæmpe anbefaling. Gå ud og køb den her Malekong 13 år. Enig. Ja. Man kan jo købe alle de her Malekong-ting i Vinople-butikkerne. Skal jeg huske at sige. Det skal du huske at sige. Fordi det så går I forgæves. Det er det eneste sted, man kan få dem nemlig. Bum, nemlig. Vinople. Ja. Ha' det godt. Hallo, Isabel.